Claus Jørgen Pedersen, du er fiskeriformand her i Strandby. Ja. Og din funktion for fiskerne her, hvad er det så, Nordvestjylland, det er jo, at Nordvestjylland, altså heroppe nordpå, lige til mig selv. Altså, vi er jo i den vestlige del af Nord, altså, undskyld, den østlige del af Nordjylland også. Du forvirrer du mig også. Det forvirrer mig selv. Nej, men det handler om, det er, vi skal snakke Brexit i dag. Ja. Og så lige kort på, hvor står vi henne med hensyn til, til det her. Bare lige sådan kort med hensyn til kamera på fiskerbåden. Ja. Så ja, altså bare lige kort. Der har været en kæmpe lang diskussion omkring kamera på fiskebådene. Ja, ja. Det er landet sted. Hvor står vi? Jamen, der hvor vi står nu her, sådan, det er jo, at der er indgået sådan en samarbejdsaftale med forståelsespapir med styrelsen og departementet omkring, at Danmarks Fiskerifinding, de har i samarbejde med deres fiskere fundet de her 10-12 fartøjer, som frivilligt går ind i ordningen. Og de fartøjer, de har, der er nu blevet lavet fartøjsplaner på dem, og de er begyndt at installere kameraet på dem. Det er jo en lang proces i sig selv at få det sat op. Og så samtidig med, så er der nogle ting, der skulle afklares. Det har lidt at gøre med noget tildeling af nogle ekstra rettigheder. Det har noget at gøre med noget ønsker fra fiskerne om at fiske i de lukkede områder nede i Kattegat, og noget forsøgsfiskeri med noget redskaber, og forsøgsfiskeri med noget pikhaj og sådan forskellige ting. Men altså, det udstår. Ja, men i forhold til den vrede og desperation og alt sådan noget, som jo var dengang i forbindelse med, man skulle installere kameraet. Altså, er der faldet ro på nu, eller er alle glade, eller hvad? Altså, ja, der er ingen, der er glade over det her. Sådan. Altså, vi har jo købt os en time-out på det her, ikke også? Det, hvor ligesom, at man kan sige, at vi har købt nogle af vores fiskere fri, kan man sige, som var kommet i en temmelig presset situation, fordi de var tvunget ind i det her. Og det er det stadigvæk det, vi siger, at vi går ikke ind for tvungen kamera. Og det kan godt være, om over, så står vi i samme situation, som vi gjorde sidste år. Men nu har vi år, hvor vi ligesom vi kan bruge til at gå ud og være især og bekræfte vores, altså hvad er der sker der, ikke også, der dokumentere, at vores synspunkter, de er sådan og sådan og sådan. Altså man kan sige, hvis man sammenligner, hvordan minkavlerne har lige nu, så står man jo trods alt i en anden situation, ikke? Altså jeg ved godt, at det har været pres med det her med kameraet, men der er der trods alt en vis lydhørhed stadigvæk omkring fiskeriet. Jo, altså vi har indgået det her samarbejdspapir, ikke også, der, om en fælles forståelse af, at vi skal prøve det her sådan. Men altså vi har jo stadigvæk holdningen for Danmarks Fiskerifinding er fra fiskerne af, at vi er imod kamera, og i særdeles et tvungen kamera. Det kan man godt forstå. Godt. Jamen, det er bare lige for at høre det. Så lad os gå videre med hensyn til Brexit. Fordi det er jo en problematik, som har været, ligesom har kogt i lang tid. Ikke? Og hvor vi jo står lige nu og skal til at finde ud af, hvad i verden gør vi? Ikke? Men prøv at rise op. Hvad sker der nu her, hvor England de går ud af EU? Ja. Allerførst, Asger, vil jeg lige præcisere en lille smule, hvem jeg er. For de uger, jeg sidder i Danmarks i Strandby Fiskerifinding som formand her, som lokalformand, så sidder jeg også i Danmarks Fiskerifinding i hovedbestyrelsen, eller bestyrelsen der, ikke også? Og samtidig med, så er jeg formand for Kreds Nord, og Kreds Nord, den rummer jo både Hirtshals, Skagen og Hanstholm, Centralforening Limfjorden og Læsø. Så derfor er vi også vendt ud mod Brexit. Så du repræsenterer faktisk rigtig mange fiskere. Ja, det gør jeg faktisk. Som lige nu kan mærke det her. Ja, det gør vi. Og det Brexit, det ligesom betyder for fiskeriet, det er jo ligesom, at vi er jo blevet en del af betalingen for den her handelsaftale. Forstået på den måde, at jo, at danske fiskere og EU-fiskere, de har fået en adgang til britisk farvand, men vi har betaler dyrt for den. Hvordan dyrt? Det betyder simpelthen, at vi mister en stor del af vores kvoter. Der bliver simpelthen en kvoteoverførsel fra danske fiskere, som har rettigheder i Nordsøen, til UK. Og det er mange arter, det drejer sig om. Og der er nogle arter, der gør mere ondt end andre, men i særdeles som torsk, mørksej, kuldemuler, havtasker, rødspætter og sådan forskellige ting. Spærling. Det er en dyr aftale. Og det er dem, der kommer til at betale for aftalen, det er jo egentlig, mange af dem kan jo være fiskere, der egentlig ikke har fisket i britisk farvand overhovedet. Prøv at forklare det. Jamen det har jeg nødt at gøre med den kvoterettighed, man har, når man har kvote, FKR-kvote i,
i Nordsøen, så kan man fiske både i den CUK-delen og i hvad hedder det? England. Ja, og i EU-delen af Nordsøen, ikke også det. Og har man en fartøjskvote der, ikke også det, så kommer man til at være blandt dem, der kommer til at deltage i overførselen af kvoter til. Okay. Til England. Hvor meget snakker vi omkring kvoter? Jamen altså, der snakker jo omkring, at vi skal aflevere værdien af 25% af vores kvoter. Og det er så omregnet i nogle kvoteprocenter, ikke også? Altså, men cirka for trods, det er omkring 19%, når de her femårige periode, den er gået. Så er det op til 18-19% af vores torskekvote, for eksempel. Altså, hvor mange penge snakker vi om? Altså, hvis du tager omsætningsmæssigt år for år, så er det cirka 200 millioner om året, vi mister i omsætning i dansk fiskeri. Og hvis du tager værdien af det, så er det cirka 1,5 milliard, vi mister af værdien. 1,5 milliard kroner? Ja, det er det. Ud af et bruttonationalprodukt på, hvad kan være, 1.000 milliarder? Jamen, det er, nu skal du lige tænke, altså, når jeg siger, det er værdien. Det er det, hvis du skal hen og købe den mængde fisk, som forsvinder. Så er det 1,5 milliard, det drejer sig om. Altså, det er jo virkelig mange penge. Det er mange penge. Og det er jo lige direkte fra statskassen. For så vidt, ikke? For det er jo også skat og... Nej, men du misforstår mig. Mm. Altså, det fiskekvoter har jo en værdi. Altså, ikke også, altså, som fiskeren har i mange tilfælde har været ude og anskaffe sig gennem køb. Ja. Og det er ligesom det er fisk, som de har måske en gæld i banken, som de skal servicere med det fisk, de ikke har. Så jeg forstår godt. Det vil sige, der er både noget ud fra fiskernes perspektiv, der er 1,5 milliarder i værdi. Reelt værdi, som de her kvoter de repræsenterer. Ja. Men samtidig er min pointe jo, at de penge, som ikke bliver tjent af fiskerne, det er jo penge, som forsvinder fra det danske samfund. Ja, ja. Ja, så ja. Der er både et problem for fiskerne, men der er for søren også et problem for det danske samfund, fordi de penge, som fiskerne trækker ind til det danske samfund, det er jo hård valuta. Ja, ja. Det er ikke bare kat, vel? Altså, det er råstof. Det er et af Danmarks råstoffer, der er solgt væk. Ja, det er jo, fordi man kan sige... Man kan tjene penge på servicefagene, ikke? Altså advokater og på frisører og sådan noget. Mm. Men der, hvor der virkelig bliver tjent penge til statskassen, det er jo sådan nogen som jer. Ja. Så de 1,5 milliard kroner, ved godt, bare det i kvoter, de går ind i samfundet. Det er aktivt for samfundet. Og skaber jo ud over, altså 1,5 milliard, ja, okay, men der er jo også nogle følgeerhverv, og der er nogle, når en fisker han, har tjent 100 kroner, så går han ned og bruger 100 kroner på frisøren, så bliver der også brugt... 100, så har frisøren 100 kroner, ved at kan gå ud og handle for i Netto. Ja, ja. Altså på den måde, de penge, som I ikke får, er jo mere værd, end folk forstår, tror jeg. Det er fuldstændig korrekt. Altså det er jo en fiskeriomsætning på 200 millioner om året, der forsvinder, som ikke bliver landet i de danske havne, og som ikke bliver en del af vores fiskeeksportørers mulighed for at holde beskæftigelse i deres fiskehus og deres fabrikker, og så er det en del af det som ikke bliver eksport. Det accelererer, de 200 millioner, de accelererer jo i løbet af det forløb, der sådan. Ja, og så bliver reelt til mange flere penge. Ja. Og det er jo, altså penge er jo ressourcer, det vil sige, det er folk, der ikke har arbejde. Frisøren har pludselig ikke så meget arbejde, som vedkommende havde før. Ja. Penge til statskassen, så er der ikke så mange penge til hospitaler osv. Ikke? Altså det er jo sådan en dominoeffekt. Ja. Ja, så det er et problem. Det er et problem. For statskassen og for fiskeren? Ja. Ja. Okay. Det skaber også en usikkerhed for fiskeren. Ikke også? Altså, han mister jo en kvoteandel nu her. Sådan. Og det har jeg meget at sige, fordi at kvoteandelen er jo vigtig i forbindelse med vores fiskeri. For vi skal have en kvoteret for at komme ud og drive vores andet fiskeri. Det kan få en konsekvens af, at hvis du mangler nogen art, så kan du ikke komme ud og fange de andre arter. Og det har noget med adgangen at gøre til UK-farvandet, til Norsk farvand, hvor ligesom du skal have en kode til rådighed for at komme ind og drive dit fiskeri efter alle arter. Det vil sige, at i og med, at man mister måske koden på torsk, så kommer det faktisk også til at gå ud over nogle af de andre koder. Det kunne du godt risikere, ja. Okay. Kunne du godt. Det er den her usikkerhed, der er for fiskeren. Hvad gør jeg, når nu... Altså, jeg har anskaffet mig den her portefølje af fisk, ikke også det? Nu den tager fra mig. Det er så anden gang, der er blevet taget frem. Det gjorde også, dengang det blev lavet fiskeripakken. Der mistede de også en portion af deres torsk. Og når du mister din portion igen, torsk for eksempel, til den her adgang til britisk farvand,
Og så står de med endnu mindre af den art, og de har jo strikket deres, det har vi gjort de sidste 15 år med FKA-ordningen, altså strikket vores historie sammen omkring det fiskeri, vi forventer at drive, ikke også det? Og det er den der stabilitet, der er rørt ved nu. Folk er usikre. Jamen, det giver dem usikkerhed over, hvordan ligesom de skal fange deres resterende fisk. Altså, man kan sige, der er ligesom to historier i det i virkeligheden, ikke? Den ene er fiskernes usikkerhed, og de ringere vilkår, man jo giver fiskerne. Den anden er jo samfundets tab af produktion. Ikke? Ja. Altså, der er to rigtig... Altså, det er faktisk ret slemt. Altså, ja, ja. Folk forstår måske ikke, hvor slemt det er. Okay. Men altså, prøv at forklare fiskernes usikkerhed. Altså, hvad betyder det i praksis? Jamen, altså, i praksis, så betyder det, som jeg starter, ikke også, det er jo, at de arter af nordsjøfisk, der bliver noget kvoteoverførsel til England nu. Så den fisker, der står her i gang med 2021, også det, han har mindre fisk at fange. Det er jo ikke kun kvotestørrelsen, der varierer, ikke også det. Nu har han jo ligesom... Så, når han så får, så skal der afleveres en procentdel af dem til englænderen, og det skal der gøre næste år, og næste år, og næste år. Men konkret, betyder det, at folk bliver nødt til at stoppe i erhvervet? Jamen altså, jeg tror jo, at de her fiskere, de skal jo sætte sig ned og sige, hvor langt kan jeg få det her til at række, og så holde gældende lovgivning? Og der kan jeg gøre, hvad han siger lige pludselig, nu rækker jeg, nu kan jeg kun nå derhen til. Så skal han jo anskaffe sig noget yderligere rettighed, hvis han kan det. Altså leje eller købe. Flere kvoter. Ja. Og så ligesom det der, når du så begynder, at dem der er, at de skal have flere rettigheder, så vil der komme fartøj under pres fra os selv. Og det betyder så, at du kan risikere at få mindre fartøjer. Det vil sige, at vores fiskerflåde skrumper. Det kan du helt sikkert nok regne med, den gør. Det er nu er vi ude i den lange bane. Altså et perspektiv på den lange bane, ikke også det? Altså folk, de skal til indrette sig efter konsekvensen af det her sådan. Men betyder det så, at vil det være nok med en naturlig afgang for faget folk, der bliver pensioneret og sådan noget, eller vil det være folk, som der skal finde på noget helt nyt, eller hvordan? Det tror jeg ikke, der er nogen, der har et overblik over endnu. Altså, fordi det her, det er jo akut. Så skal det være dem, der skal pensioneres nu. Ikke også det? Fordi folk, de står i situationen nu. Det var den her gave, du pakker op til jul, ikke også det? Altså, det skal du bare forholde dig til. Sikkert over Produktionsdanmark bliver behandlet dejligt, hva'? Ja, det må man sige, ikke også? Det er det. Ja. Helt konkret, hvad kan vi gøre? Jamen altså, det vi skal gøre på den korte bane nu her, der skal have noget kompensation på bordet nu her. Det er jo ekspropriation, det her. Altså, vi har jo fået frataget nogle værdier, ikke også det? Altså, der skal noget penge på bordet nu her, sådan. Og det skal være realistiske penge. Det skal ikke være sådan bare, at det bliver spist af. Altså, det har jo indflydelse for andre end dem, der fisker i UK-farvand. Det er også indflydelse på nogen, som ikke overhovedet har været i engelsk farvand, og nogensinde kommer det, som mister fiskerettigheder på det her, sådan. Og de skal jo kompenseres på en eller anden måde. Og det er sådan set kun kolde kontanter, der kan afbøde det der. Så det vil sige, at staten skal betale fiskerne nogle penge? Ja, så EU har jo sådan en krisekasse, ikke også det? Og det er jo helt klart, den forventer vi, at vores myndigheder de har fokus på. Og vi hører heller ikke andet. Det skal så også lige siges. Det virker som om, der er god politisk opbakning til det her, det er jo et stykke arbejde, der er blevet udført ned i EU lige til slut. Altså, vi har ikke hørt noget i det danske system, som ikke har bakket os op i og har kunne se vores problemstillinger. Og det forventer vi selvfølgelig, at de fortsætter med at gøre. Så man kan sige, at det her det er ikke sådan en hovsa-proces. Det er noget, der har været kørt i rigtig lang tid, som har hele EU-systemet opbakning og dermed også relation til det danske system. Så det er sådan en stor maskine, der kører, kan man sige det? Altså, det har kørt 4 år, ikke også? Og nu er det så kommende, som deadline har nærmet sig, ikke også det? Så bliver ligesom forhandlerkredsen bliver mindre og mindre. Og så sidder det sidst kun de sidste folk, ikke også det? Så siger, hvad gør vi for at lukke den her? Og det er der, vi mener, at fiskeriet er blevet solgt ud. Prøv at forklare det. Jamen altså, helt lavpraktisk, Asger, så burde det være betaling nok for, at vi kan sejle i engelsk farvand og fisk de fiskerettigheder, vi har historisk ret til. Det burde jo være nok betaling, at briterne de har adgang til vores indre marked. Det kan jo ikke se endnu. Altså, det er noget for noget. Når vi så ud over det,
komme til at betale i dyre domme med, med noget af vores kvote. Og vi har, det er faktisk en aftale, der gælder 5,5 år. 5,5 år, hvad så? Det vil sige, for at forstå det ret, I betaler, fiskerne betaler i manglende omsætning, i mulige konkurser osv. osv. for den aftale, der er lavet fra EU-siden. Altså sådan kan man fint tolke det her. Føler I, hvordan har I dem det? Men det har vi ikke ret godt med. Altså, det er derfor jeg siger, altså vi er nødt til at forrest i rækken af kompensation til det her, fordi vi har et erhverv, der betaler en stor del af den regning. Det er sat op imod, at det handelsaftalen er mange flere milliarder værd, ikke også det? Men hvis du tager fiskerier, de steder, der er fiskerier, det er jo ikke kun i Danmark, det er hele vejen igennem Europa. Det er jo en klave, som er alt eller intet for de byer. Og det er det samme med Strandby og Skagen og Hirtshals og Hanstholm og Thyborøn, Hvide Sande, Tors Minde, der siger, ja. Altså det er jo nogen, der bygger op omkring deres havn og deres fiskeri. Så det har reelle konsekvenser for reelle mennesker, som får færre penge. Altså på den måde kan man sige, det er også mere for at forstå, for seerne måske kan forstå, at når sådan noget her sker, så er det jo ikke bare streger på et stykke papir eller tal i et regneark. Det har reelle konsekvenser for fiskerne, og dermed også for de byer, som bliver fattige. Jamen det er helt klart, det vil få en konsekvens. Det vil komme til at koste arbejdspladser, når ligesom man mister 25% af omsætningen, og der svarer til x antal procent af nogle fisker, ikke også det? Altså der et eller andet sted fisker, de overlever, de vil gøre, hvad de kan for at afbøde det her, ikke også det? Men et eller andet sted, så vil de få en negativ økonomisk konsekvens. Og om den bliver 25% eller den bliver 20%, det er jo ikke ret mange virksomheder, som kan pille 20 eller 25% ud af omsætningen, og så stadigvæk have en sund forretning. Og det er jo det, der vil komme til at ske. Der vil være to fiskere, som til at kigge på hinanden. Ved du, vi har en god forretning sidste år i 2020, ikke også det? 2021, der har vi en halvdårlig forretning begge to. Skal vi ikke slå os sammen? Og det betyder jo, at for eksempel, det er kun et eksempel, at så vil der blive et fartøj mindre, der vil blive mindre arbejdspladser. Okay. Ja, så det er altså en tung sten. det er det jo, fordi du har jo også et modtagerapparat, du har nogle havne, og lige hver gang der forsvinder et fartøj, også det, så er jo ikke sikkert, at det fartøj, der er tilbage i det omsætning, stiger lige så meget som det, der er forsvundet i det der. Okay, det vil sige, at vi snakker kompensation, og det, altså, det behøver man faktisk ikke rigtig argumentere for, fordi det er allerede på i støbeskeen, ikke? Altså, det virker som om, at der kommer noget kompensation, og det er også en del af EU-systemet, så det forsvinder ikke bare. Der er opbakning omkring det. Ja. Men udover det, er der andet, vi kan gøre som samfund for at bakke op? Altså, et eller andet sted i det her, så står vi jo i en situation her, hvor at vi ved heldigvis, at vi er fiskere at gøre, som er stærke og omstillingsparate, ikke også det? Men du er nødt til at skal have et samfund, som har ja-hatten på i det her sådan. Lige sådan komme med andre løsninger af kompensation, det er svært. Det er svært, hvad kan erstatte en fiskerettighed? Det ved vi jo ikke. Det synes jeg jo er i hvert fald ikke noget, jeg kan svare lige på her nu. Nå, men altså for eksempel, nu har jeg ude og snakke med svineavlerne, ikke? Og det, noget af den udviklingsproces, de har, det er jo, at det er faktisk meget interessant. Zoologisk Haves leder, han arbejder med sådan noget, hvordan dyr har det godt, altså deres naturlige om, hvordan de har det godt, ikke? Det vil man så tage og bruge i svineavlen. Det gør man allerede, for så vidt, ikke? Og på den måde udvikler man faget, sådan så, at det bliver mere, der kommer højere dyrevelfærd, for så vidt, ikke? Det giver en anden kvalitet, osv., osv., ikke? Ja, ja. Det er bare et eksempel på, at vi som samfund vil selvfølgelig gerne, når I står i en dårlig situation, altså de fleste af os i hvert fald, vil jo gerne hjælpe til, så innovation, nyskabelse, man kunne forestille sig, at man fik en højkvalitetsprodukt, jeg ved ikke, et eller andet. Men altså, det er bare, altså, et eller andet sted, så står vi jo i en svær situation, fordi at når vi snakker bæredygtighed, så ligger vi jo i toppen af bæredygtighed.
med vores fiskearter, ikke også det? Og, og, og det er vi jo er, dyr, og vi er jo en del af den bæredygtige omstilling, ikke også det? Altså, vi har nået mange af de der klimamål, er vi jo godt på vej til at have været i land med fiskeren, ikke også? Altså, og kvalitetsprodukter, dansk fisk har jo et godt kvalitetsprodukt. Men det er da klart, der vil det blive kigget på alle sten skal vendes i det her sådan. Men stadigvæk det er en voldsom stor ændring der skal til at det kan hente det nedgang hjem. Det må jeg indrømme. Jeg skal ikke være pessimist, men jeg har svært ved at se at vi kan få det hele hjem der. Jeg forstår det godt. Men altså for eksempel så er der er en anden udfordring med hensyn til fiskeri, og det er jo den høje gældsætning. Det er svært for unge fiskere at komme ind i erhvervet, fordi bådene er jo gældsat. Det var måske noget, man kunne kigge på. Jeg kan sige, okay, lad os få skabt nogle lånemuligheder for fiskeriet, som gør, at tingene, du ved, at hvis man ikke har lyst til at have sin båd længere, så kan man rent faktisk komme af med den, man kommer ikke til at tabe en masse penge. Unge fiskere kommer ind, hvis de har nogle gode idéer og så videre. Ikke? Altså, sådan kunne man måske. Jo, men det er jo også ordninger med generationsskifte og hvad hedder det, nystarte fisk til nystarter og sådan nogle ting. Altså det er jo okay. De kunne helt klart gøres bedre, ikke også det. Men et eller andet sted i det her sådan, så er det jo stadigvæk usikkerheden der måske skubber lidt til folkelige øjeblikker. Ikke også altså det stabiliteten, den er væk. Jeg kan ikke lade være med, og jeg ved godt, det er måske dumt at bringe andre ting ind i en debat, ikke også det, men altså, det er ikke mere end nogle få år siden, der blev lavet en ny dansk fiskeripark, hvor at de lavede om på fordeling af fiskerettigheder, hvor et større segment mistede en kvoteandel, ikke også det. Og det skulle aldrig ske mere. Men fakta det er, at nu står vi i en situation, hvor det er sket igen. Det er svigtet, kan man sige. Jamen ja, det synes vi faktisk, vi er. Det må jeg sige. Altså vi skal investere penge, og vi skal være grønne og investeringer, det er alt ting der på den lange bane. Men altså sådan nogle bump som dem vi retter ind i her sådan, så er det svært at lave langsigtede investeringer. Ja, det kommer lige oven i hele den der diskussion omkring kameraet. Ja, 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 også det. Men altså man kan sige det vi som samfund kan gøre, det er at forsøge at bakke op. Ja, altså ja, i hvert fald ja. Så I føler at I ikke står alene med det og det ikke er sådan noget med at I bare bliver efterladt på kajen, og så vil ellers andre køre videre. Så jeg tænker jo, at kan vi gøre noget som resten af samfundet? Kan vi ligesom finde nogle måder at bakke jer op på, så vil vi selvfølgelig gerne det. Ja. Og der er jo også masser, altså der er også forskningsressourcer, der er masser firmaer, der egentlig arbejder på alle mulige lederkanter. Så det gælder om at få ja-hatten på, og den innovative hat på, og så sige godt, hvad kan vi gøre? Der må være nogle måder at få reorganiseret det her på, så at vi skaber nogle nye produkter, vi får skabt en ny måde at organisere det på, et eller andet. Så kan man godt. Jeg mener, dengang der for i 1864, ikke, da vi havde mistet halvdelen af Danmark, så var vi ude at tabe skenet ved at vindes. Ikke? Det er bare et eksempel, det er godt, det er langt til siden. Men det er jo et eksempel på, at selv hvis man mister halvdelen af landet, så kan man rent faktisk med innovation, om jeg tænker så om, og ved at tage de ting, man har, og gøre det bedre, kan man godt forvente en udvikling. Danmark kom jo økonomisk ud af hele den konflikt jo meget flot. Ikke? Altså efter hvad hedder det, 1864, så blomstrede vi jo som landbrugsland, ikke? Og fiskeriland. Altså. Men det er jo dengang, man kan finde nogle ressourcer. Altså det, der er sket for os nu, det er, at tage nogle ressourcer fra os. Og det er klart, de ressourcer. Land, de vil også være lidt ked af det. Jo, jo, men det forstår jeg også godt. Det er slet ikke det. Men det her sådan, på den kort bane, der er du nødt til at skabe en hurtig kompensation. Og så er du nødt til på den lange bane at så se, hvad er der skal til, fordi at der kommer til at skal laves nogle ordninger, hvis folk de skal fusionere eller en eller anden ting. Ikke også det? Og det kan også være, at der kommer til at ses, at der skal laves en anden form for belåning. Det skal jeg ikke kunne sige, selvom det er billigt at låne penge i dag. Altså, så kan det godt være, at der skal kigges på noget der sådan. Fordi ja, produktudvikling. Eksempelvis. Ja, som jeg siger, det er jo en af de måder, man kan arbejde på, det er produktudvikling. Ved at sige, okay, lige nu så har vi fisk, og de bliver, jeg ved godt, der er masser af produktudvikling, der bliver lavet spændende produkter og sådan noget, men altså, man kunne måske bruge endnu mere energi på at få skabt nogle nye produkter, Men altså, igen, det er igen et arbejde på den lange bane. Det er ikke også det, og man kan sige, det er jo ikke
produktudvikling i det skal jo være europæisk produktudvikling, fordi at det er jo ikke danskerne, der aftager de helt store mængder. Altså fisken er vores eksport. Ikke også? Det er jo langt over 90% bliver brugt til eksport i det her. Sådan. Jo, men det er også det, jeg mener med, at man fanger nogle fisk, og de bliver så solgt til hele Europa. Mm. Hvis man nu, med hensyn til produktudvikling, siger, okay, vi har de her fisk, hvordan skaber vi nogle... Altså et andet eksempel, nu er det bare et lidt dumt eksempel, men altså for eksempel i Italien gør det, de importerer danske svine, hvad hedder det, skanker, ikke? Mm. Så lægger de dem i sådan nogle kældre i 10 år, og så bliver de så til den lækkerste parmaskænke, ikke? Mm. Så sælger de den for 10 gange så mange penge. Jeg mener, på den måde, og det er jo fuldstændig idiotisk, ikke? Nej, det er idiotisk. Nej, altså, det er i hvert fald, hvem er det, der er kloge der, ikke? Er det italienerne eller danskerne, ikke? Og det er jo sådan, vi er på et internationalt marked, hvor der er hård, skarp konkurrence på alle mulige lederkanter. Mm. Men dem, der er kvikke og innovativ, det er typisk dem, der så overlever, ikke? Mm. Og det tror jeg sagtens, man kan, altså for så vidt. Jeg ved godt, det lyder lidt langhåret, men med en god produktudvikling, hvor man finder på nogle nye produkter, finder ud af, hvad giver flere penge og sådan noget, så kan man måske skabe noget nyt, ikke? Mm. Ej, det er alt for nemt for mig at sige, jeg ved det godt. Jeg har ikke så meget forstand på fiskeri. Jeg prøver bare at sige, hvad kan vi hjælpe? Ja. Men det forstår jeg også godt, ikke? Og jeg tror også, du hører mig sige, ikke? Også det, at fiskerne de er omstillingsparate. Men det her er stadigvæk en mavepuster for dem, ikke? Også det. Og de mister en kvote, som er, det er deres råvarer, du mister. Og den råvarer, der er væk, den kan du ikke videreforædle eller nogen som helst ting. Den er væk. Det er det, jeg mener. Ja. Ja, det er ikke nemt. Det er ikke nemt. så et eller andet sted er sådan, jo, fiskeri, vi er virkelig blevet sat stolen for døren i det her. Sådan. Og vi er med til at betale regningen på denne handelsaftale. Og den usikkerhed, som de har bragt ind i fiskeri, den er vi bestemt ikke tilfreds med. Det er vi altså ikke. Jeg står godt. Der er den korte og lange bane. På den korte bane, så skal der kompenseres. Der er ikke noget at gøre. Altså, de her aftaler er lavet, der bliver kompenseret, det bliver der også. Og så bliver så forhåbentlig det næste projekt, det bliver så, hvordan får vi så skabt noget fremgang på nogle andre parametre, ikke? Ja, men altså, det kan være, at fiskeripolitikken skal tænkes om. Det ved man ikke noget om. Altså, men det må vi jo se til. Ja. Altså, det bliver den. Ikke? Det er jo det, der er udfordringen med hensyn til den grønne omstilling. Mm. Fordi der er så meget fokus fra systemet hen imod de her forskellige produktionserhverv i forhold til at skabe mere grønt. Så den bliver gentænkt. Ikke? Spørgsmålet er bare, hvordan gør man det på en fornuftig måde? Mm. Fordi det er jo det, der er udfordringen for så vidt for produktionserhvervene. Det med mink, det var et eksempel på, hvordan man ikke gør det. Ikke? Altså, synes jeg. Ja. Det er ikke en særlig konstruktiv måde at tilgå et produktionserhverv ved at bare at gøre, som man gør. Men man kan sige, man kan jo sagtens tænke nyt og grønt og sådan noget, så skabe nogle spændende ting. Jeg tror bare, altså, det et eller andet sted i det her, Asger, så er det sådan set et sted hen, hvor du er forbi fiskeren. Altså, det er noget i det mellemliggende, der skal lave det, fordi fiskeren, han er jo fangeren. Og det er det, han er rigtig dygtig til, og han har investeret rigtig mange penge i hans fangstredskab og hans kvote. Ja. Og så sørger han for at levere et fisk af en rigtig god kvalitet til danske fiskeauktioner. Det der så skal forædles derfra, altså, så er det andet led, du skal have fat i. Men det er jo forudsætning for, at hvad skal man sige, vi har noget fornuftigt fiskeri, og, ja, og fiskerne også kan få flere penge for deres fisk, ikke? Det er jo netop, at forædlingen, altså det andet led, også tjener penge. Men det er jo der et eller andet sted, så der er det jo lidt forbi, altså det er ligesom godt. Vi som fiskeren kan vide ind med. Altså det, han er jo ligesom fået tæret råvaregrundlaget. Jeg forstår godt, ja. Ikke også? Så er det svært at se, hvordan forædlingen den kan, fordi altså, en mere forædling af fisk, og det er helt på det ene med. Vi skal gøre alt det, vi overhovedet kan, og det skal være så godt et produkt, som man tænker det. Men det har jo også en omkostning at gøre det. Så den værdistigning, du laver, den vil blive minimal ved fiskeren. Med mindre, at man laver en organisering, hvor fiskerne og forædlingsindustrien har en fælles organisationssystem. Ikke? Altså, det er jo det, der er pointen. For eksempel andelsbevægelsen. Ikke? Der har du også eksempel på, at man tog
folk, der producerer noget, og så sagde man, fint, nu laver vi en ny organisation, og så tager vi kornet, og vi tager grisene og alt sådan noget, og så ejer bønderne jo for så vidt slagterierne, ikke? Og så videre. Så det, man jo gjorde efter 1864, det var jo sådan set, at man organiserede det anderledes, sådan så at bønderne faktisk ejede ikke bare deres egen jord, men også den organisation, der var omkring det, og investerede i at have nogle gode slagterier og sådan noget. Ikke? Danish Crown, de laver jo alle de mulige ting i dag. Ikke? Pølser og pålæg og dit og dat. Ikke? Så det er det, jeg mener med, at det var måske en svær idé, men altså, hvis man nu kigger lidt til landbrug, hvordan de er organiseret, så kunne man sgu også... Men der kan man jo bare sige, at jeg skal ikke sige, at det ikke kan ske inden for fiskeri, ikke også det? Men du har bare en anden flow i det gennem din fiskeaktion og din fiskeeksportør, ikke også det? Som, hvor at det er små enklaver, som har igen ude i det små grossister og sådan nogle ting. Det er jo hele det borgerlige tankegang, hele det her med at eje initiativer, her er eje huset også det. Det er jo det, der ligger, der gennemsyrer hele fiskeriet og vores opkøber hele vejen igennem, ikke også det. Frihedstanken, ikke også det, og det, vi er ude i de små samfund, ikke også det, altså hvor at man har sin egen lille forretning. Altså Danish Crown, ikke også det, og vi har også en rigtig fin afdeling af det i Sæby, ikke også, altså det er stort, der er masser af arbejdspladser, ikke også det. Men det er jo ikke der, de små og initiativrige forretninger, de er. Altså manden, der går ud og siger, at jeg er her, jeg ejer hus. Det er jo ikke der, han er. Og det er det, vores fiskeri, det er. Det er det, vores fiskeskibere, de er. Og det er det, vores små fiskehandlere og alle ting, det er. Det er det, der ligesom gør, jeg måske siger andet tanken. Ah! Jeg ikke også? Altså, det er sådan noget, man rykker ved. Og det vil jeg bare sige, at i særdeles i Nordjylland, jeg mener, vi er basen for iværksætterier og sådan nogle ting, ikke også det med eget initiativ, ikke også det, og hvad det er, altså det og det er jo skrækkeligt, at hvis det ligesom, du skal til at rykke ved sådan noget. Altså, prøv lige at forstå mig ret, ikke? Det er ikke, fordi jeg ikke anerkender og kan lide fiskerne og så videre. Jeg er fuldstændig med på, at fiskerne er nogle, men også generelt i Nordjylland, ikke? Der er jo masser af initiativ og innovation og sådan noget. Man bliver helt svedt, når man tager ud og snakker med de her bønder, så har de lavet metangasanlæg og det der, ikke? Og jeg er jo, altså, vi hedder nok TV Frihed af en årsag. Så det er ikke, fordi jeg på nogen måde er interesseret i at pille ved hele den der tankegang, vel? Jeg prøver bare at tænke tanker, hvordan... Det forstår jeg også godt, ikke også det? Men altså, et eller andet sted, det jeg så bare siger i det her sådan, altså... forudsætning for, at alt det her, det skal køre, det er, at vi har nogle fiskerettigheder. Og det er dem, de har taget. Ikke også? Og det er fint, at vi kan udvikle os, og vi kan forarbejde, vi kan forædle og sådan noget. Det bortforklarer ikke, at vi mangler nogle fiskerettigheder. Jeg forstår det godt. Og det er heller ikke, fordi jeg på nogen måde ikke respekterer... Jeg er selv sejler. Jeg ved godt, hvad du siger. Det hører jeg heller ikke nogen kritik af. Tværtimod synes jeg faktisk, at det... Jeg forsøger at gøre det, nemlig give en stemme, ikke? Altså at høre, så vi behører det og sådan noget. Så det med al respekt for de stærke fiskere og deres kigge ud over horisonten og sådan noget. Jeg kan godt lide dem. vi har i hvert fald fået vendt problematikken, ikke? Altså, og måske også forsøgt at tænke en lille smule fremad, og man kan sige, for fremtiden er det vel det, der skal til at ske. Jeg ved godt, der er noget lige nu her. Men hvis fiskeriet skal overleve, så er det netop at få taget de masse spændende initiativer, der er rundt omkring, og få skabt noget ny udvikling. Ikke? Mm. Og der må vi jo som samfund jo forsøge at bakke op omkring det. Og der er masser af ressourcer, vi kan kaste ind efter det. Ikke? Altså, der er både universitetet, og der er medier, og der er alt muligt, der kan gøre, at vi ligesom siger, godt, der er en god idé der. Det vil vi gerne hjælpe med. Ja. Er det ikke det? Jo, og jeg tror også, det er vigtigt for budskabet hjemme, ikke også, det er, at enhver beslutning, den har en konsekvens for nogle mennesker. Og det har den her i særdeleshed. Ja. Jeg er træt af at sidde og tude sammen for det. Så er det mink og så... Ja, men det er jo, jeg vil ikke sige, det er tude. Jeg ved også godt, at vi er også blevet hængt op i avisen for, at vi ikke har sagt tak til EU for den her aftale. Jeg har da aldrig kendt noget lignende. Vi er stadigvæk gode EU-borgere, ikke også det, men altså, vi vil have lov at sige vores meninger, og det er også, der bliver smidt under bussen i det her sådan. Ikke også, altså, der er en regning, der bliver betalt, og det bliver betalt i de danske fiskere.
en del af regningen. Jeg har ikke hørt, at andre, der skal eksportere til England, lige sådan, at jo, de skal til at lave noget mere papirarbejde, men jeg har ikke hørt, de får en regning for. Jeg har ikke hørt, de skal aflevere noget af deres omsætning eller nogen som helst ting. De kan gøre, som det passer dem. Danske fiskere for at sejle over, hvor vi har fisket i siden, jeg ved ikke, hvornår har det, de skal aflevere 25% af omsætning. Ah, det er ikke nemt lige at... Det må jeg sige.